Nå, jamen, Dom P, skal du have et glas Dom P? Ikke op i mit hoved. Nej, jeg har ikke rystet den jo. Så er mit gulvtæppe jo klamt. Ja. Skat, har du rystet den? Har du rystet den? Skat! Nej, jeg har ikke gjort. Skat, hvad er det, du laver for helvede? Nu er mit gulvtæppe helt ødelagt. Slap af, jeg har ikke rystet. Ej, skat. Altså, du er så typisk dig, det der med at give Bro, legit, nu lugter der ost herinde. Det ved du godt. Det gjorde der også sidste år, da vi gjorde det. Så jeg skal ramme den lidt mere midt på, måske. Er det det, I siger? Hæ? Jeg ved, hvad jeg har gjort forkert hele tiden. Are you sure about that? Nej. Oh my god, det mener du ikke vel? Ej, nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Altså, jeg kan legit ikke mere. Med alt respekt selvfølgelig. Okay, lad os lige lade ham gå ind igen. Jeg ved ikke, om det her giver mig noget. Honestly, jeg ved ikke, om det her giver mig en skid, bro. I'll set up an ambush for him. Stop right, gotcha! Come on, run 3 laps around the house. Bro, legit. Bro, hørte ham. Hvad sagde han? Fuck, jeg skide i bukserne. Jeg fik et fucking chok der. Nej! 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 Oh my god, nej. Nej, det skete ikke, det der. Jo, du må op på hesten igen, Rasmus. Du har jo kun spillet i snart 6 timer. Why are you so sloppy? Men hvad er meningen her? Jeg skal have den der... What if I turn the exhaust hood off? Det er den der, ikke? Det er en exhaust hood. Ah, shit! Come on, get to it and make sure the floor shines. Holy shit! Jeg fik et chok! Holy shit, fik jeg ikke også et chok? Jo, jeg svammer. Kom nu! All of your hard work has finally paid off. The board of directors have voted, and you are appointed the CEO. The journey is over. You have climbed. Oh my god, vi gjorde det. Det var lige der, People have ever managed to do. There really is nowhere else to go. Ej, jeg er så glad for, at jeg quittede, bro. Ærligt ikke? Jeg er så glad for, at jeg quittede, bro. Oh my god, dude. Det er legit det her. Det er den bedste følelse i verden. Hej Sønderberg, kan se du klarede spillet. Synes jeg skulle er sejt, men måske din CBS skulle bruges på noget mere effektivt. Hilsen, Detto, din skaldede kollega. De kører Sandybakken. Prøv lige til venstre for os. Følg med her. Kom, følg med her. Forsvar her ud til vejen. Du skal virkelig passe på, bror. Hvad laver du? Følg med, eller hvad? Vi er oppe på dem. De fik Frans! Det kan vi godt. Lyt, de lever BPD nu. En message. Yes, kom. Over mod Train Tracks her. Så skubber vi over nu. Nej, bro! Det der, det skider jeg på. Det skal være mod-menu. Sut min pæk, bro! Stopper du lige godt med at sige det hele tiden. Det er så irriterende. Det står både i din DM. Du sender den til så mange piger. Jeg gider ikke. Hans DM, det står i din... Det var bio, jeg mener. Det står i din bio. Det står i din Snapchat. Rolig nu, piger. Jakob har jo samlet mange penge sammen, så lad da lige manden hygge sig lidt. I gang. Der er mange på chatten, der snakker om dine bryster. Og på vegne af hele chatten, så må jeg bare sige... Swings! Hvad laver du, Jax? Sagde jeg ikke lige, du skulle slappe af?